det min tur til at give en udfordring. Og jeg vil gerne udfordre Man kan høre, hvordan de små grå, de knager derinde. Ja. Okay. Så jeg vil gerne udfordre Christian Nielsen og Stefan Reimers Petersen og Tom... Thomas Røste til at hoppe i ind i nu, eller i skylder mig en kasbajer. Det er i orden nu. Hvordan er vandet? Det er sat med koldt. Det var fandme godt, jeg ikke tog mine dykkerbriller på da. Så var de røgne helvede til. Og de ligger herovre. Ja. Det er sygt godt, Christian. Hold kæft, det er godt. Du ligner en sæl nu. En strandval. Ja. Puha. Du. Dem med spænder og fiskelæg. Det er ikke vores mand.